Klar? Begynd! For fanden. Hvad fanden var det? Det var den her. Okay, jeg tænkte mig sammen med det, der står ved siden af. Jeg tror altså ikke, det var mig, der lavede den der. Jo, det var det sgu. Nå. Er jeg klar igen? Klar. Er død. Er død du? Han... shit. Det er faktisk hårdt det her. Her med. Jamen jeg er død. Fuck det. Ja, jeg er død. Jeg vælger bare at ryge, han slår mig ihjel. Der er lidt mere impetus ved det her. Er det en Mexican standoff? Eller chicken standoff? Come on! Into the fray! Oh. I er nødt til at rådde jer sammen om en af de andre. Røg du ud, Ry? Han prikkede dig til døde. Der røg mange ind nu. Og du rammer mig lige bagefter her. Ja, så det var nu 1-1. Ja. Klar. Go. Shit. Du rammer mig hernede. Hvad siger du? Ja. Klar, Ry. Ja, han gemmer sig derovre. Ja, han gør så. Traf. Jeg er død. Jeg er død igen. Into the grinder. Ja, jeg skulle ikke. Damn. Ry. Dammit. Sorry. Hang fast der. Jeg er for træt. Jeg kan ikke nå den dernede. Skubber lige til dig en gang. Damn.
Jeg er død. Ja, men Christian han løb. Ja, han er vant til det, den der. Hvad fanden var det der? Det var Ry igen.